Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. Vi sender henholdsvis på Kanal Hovedstaden og Kanal Øst. Og hvis det er, I har noget, vi skal tage op og lave TV omkring, vil vi meget gerne høre fra jer. I kan enten sende en sms på 40 50 30 50 eller sende en mail på dancomtv@gmail.com. Vores sendetider de står henholdsvis til højre og til venstre her på skærmen. Denne udsendelse er sponsoreret af naturestore.dk. Sydeuropacenteret, det er et ungt, forholdsvis ungt rejsebyrå, der arrangerer ture til Amalfi i Italien. Og der er arrangeret en pressetur herned for 6 journalister. Og Kim, det er dig, der står for arrangementet, og det er dig, der ejer firmaet. Hvad er Sydeuropacenteret? Vi er et rejsebyrå, der har speciale i Italien. Det kan måske godt virke lidt misvisende med navnet Sydeuropacenteret. Vi burde måske have kaldt det noget med Italien, men i min naivitet, da det blev startet i 88, der havde jeg en idé om, at vi skulle dække alle de sydeuropæiske lande, og jeg skulle starte med Italien. På det tidspunkt i 1988, der var det meget svært, for ikke at sige umuligt, at købe en individuelt tilrettelagt rejse til Italien. På det tidspunkt var charterrejsen på de højeste, og jeg var dengang overbevist om, at folk ønsker i det lange løb ikke kun at rejse på charter. Og det var baggrunden for, at jeg begyndte at lave pakkerejser, feriehusudlejning og lignende i Italien. Tanken var så at starte med Italien, og så bagefter lave samme koncept med de øvrige sydeuropæiske lande. Men jeg fandt hurtigt ud af, at det kendskab, jeg har til Italien, jeg vil ikke kunne opnå samme kendskab til de øvrige sydeuropæiske lande. Så der har jeg simpelthen valgt at holde fingrene væk. Og det kommer kunderne til gode, fordi alle på kontoret også er Italiens eksperter? Ja, alt personale på kontoret, med en enkelt undtagelse, hvor de bogholder her, de taler italiensk. Og det vil sige, uanset hvad for et problem der måtte være, så kan hvilken som helst af medarbejderne på Sydeuropacenteret klare ærterne, affærerne, direkte med leverandørerne. Det er heldigvis sjældent nødvendigt, men når det er nødvendigt, så er det godt. Jo, men det er vel også en fordel, hvis der kunder har et specielt ønske, så kan man lige tage telefonen og ringe ned og så spørge, kan I løse dette problem, fordi der er et guldbodepar, eller hvad det måtte være? Naturligvis. Vi gør selvfølgelig alt, hvad vi kan for at hjælpe de folk, der kommer derned, og via de muligheder, vi har, og derunder også det sproglige. Pizza, det er jo meget kendt i Danmark. Hvad med Italien? Ja, det er jo her pizzaen kommer fra. Pizzaen er faktisk opfundet i Napoli. Og baggrunden for pizzaen er faktisk, den blev opfundet i 1860, eller var det 61, da den daværende italienske dronning, Margherita den anden, hun skulle på officielt besøg i Napoli. Hvordan laver de en rigtig pizza? De rigtige pizzaer skal laves i gammeldags lerovne, som bliver opvarmet ved hjælp af træ. Det vil sige, at du har en stor ovn, hvor du først varmer den op med træ. Når den så har opnået den tilstrækkelige temperatur, så bliver alle gløderne skubbet ind bagved, og ilden holdt i gang. Derefter kommer pizzaen ind og bliver bagt ind i den stenovn, som er trævevarmet. Og i forhold til, når du putter dem ind i en elektrisk ovn, som ikke giver nogen form, så den smag, det giver, når den er inde i røgen, og ligesom bliver bagt i den der, giver det en helt unik smag. Findes der nogen, der laver rigtig originale pizzaer i Danmark? Det kan du tro. Der findes i hvert fald en, som jeg varmt kan anbefale. Det ligger inde i Grønnegade i København. Og det er en restaurant, som går ind for det autentiske italienske køkken, og den hedder La Vecchia Signora. Jeg har selv været inde og spise flere gange, og jeg er endnu ikke blevet skuffet. Sancataldo, hvad er det for noget? Sancataldo er en dansk institution, som tidligere var et kloster. Det er en dansk mæcen, eller en mand, som var meget syg. Han blev anbefalet af sin læge at flytte til sydeuropæiske himmelstrøg.
og han kom ind ved Carl Winstedt. Han kom blandt andet herned på kysten og fandt så et tidligere kloster op ovenover Amalfi. Det kloster købte han og begyndte så at sætte det i stand. Og da det så blev sat i stand, og han begyndte at hjælpe med at få danske kunstnere ned på stipendier og studieophold, så fik han hans kusine, der hedder Dora Winstedt, herned, som var daglig bestyrer af det, til at hjælpe ham. Dora Winstedt mødte så min mormor ved et tilfælde. Damen kom gående med nogle meget tunge poser. Min mormor, som dengang var 18 år, så damen, der kom slæbende og gik sig hen og tilbyder lige at hjælpe hende, og tog så fat, og hun var altså en stærk pige, min mormor, og bar så hendes varer hele vejen op ad trapperne. Og det blev simpelthen starten til et livslangt venskab. Dora Winstedt og min mormor var hjerteveninder i helt gennem hele deres liv, indtil Dora Winstedt desværre døde. Men der er ikke nogen, der kan komme ind på området. Det er kun, hvis man har søgt den fond, der eksisterer. De eneste gæster, der kommer på San Cataldo, der er kun et meget begrænset antal værelser. Det er ikke noget hotel. Man kan ikke bare komme ind og besøge det. Dem, der er der, skal have ro til at arbejde, og det bliver respekteret. Der er så en enkelt lille mulighed, hvis man er medlem af støtteforeningen San Cataldos Venner, har man mulighed for at dukke op, anmelde sit besøg mellem 11 og 12 om torsdagen og få en meget kort rundvisning, forudsat man er meget stille. Men direkte at komme ind og se det, det kan man ikke. Men der findes en anden måde at forkæle sig selv på, fordi der er masser af wellness hernede. Det er der, ja. I samme by som San Cataldo er liggende, har du jo også Villa Giuseppina og La Margherita, to hoteller, som faktisk er startet på baggrund af San Cataldo. En stor del af de gæster, som var på San Cataldo, ville gerne tilbage. Men der var simpelthen ikke mulighed for det, fordi der var så mange ansøgere til de få antal værelser, så det kunne simpelthen ikke lade sig gøre. Så begyndte jeg at komme tilbage, hvor min mormor så lejede et værelse ud. Det blev så to værelser, det blev så tre værelser, osv. osv. Og det er så det, der i dag er et velfungerende turistklassehotel med næsten 30 værelser, swimmingpool, to restauranter og så videre over i skala. Men tingene er stadigvæk holdt på det familiære plan og holdt nede på et niveau, sådan så alle kan være med. Du får stadigvæk et rigtig godt måltid mad og en dejlig familiær atmosfære og god afslapning, og det er altid et sted at være, når man skal ned og få ladet batterierne op inden sin stressede hverdag igen i Danmark. Der findes nogle damer, som absolut vil have en kjole, som ingen andre har. Og de har også butikker hernede, som kan løse sådan en lille opgave. Det har de da. Der skal vi lidt længere ud af kysten. Du har en by, der er Positano, som også er en af kystbyerne på vej ud mod Capri, som er meget pittoresk i øvrigt, som har utrolig mange modebutikker, og som også har mange skrædderier, og hvor man har mulighed for at få lavet nogle meget, meget flotte kjoler og andet tøj i øvrigt. Som jo der skal købes i Danmark hos en speciel dame. Ja, jeg ved da i hvert fald, at en del af varerne kan fås inde i en forretning, der hedder Madame Rast, der ligger inde i Skovbogade, mener jeg, de ligger. Så man kan nå at få tingene i omegnen af København. Kim, der findes folk, der spiller golf, og så er der nogen, der har folk til det. Er der mulighed for at spille golf hernede? Der er desværre endnu kun begrænset mulighed for at spille golf hernede. Jeg er selv en af dem, der elsker at spille golf, men muligheden er lidt begrænset hernede. I området her er der en 18-holdersbane nord for Napoli, et par timers kørsler fra. Men der er håb forud,
fordi på højsletten op over Skala er der i øjeblikket ved at blive projekteret en meget spændende golfbane. Men det tager desværre et par år nu, før den er færdig. Den golfbane, du taler om, det er en, hvor der er nogle specielle huller, som skal ind i en grotte og rundt omkring et bjerg. Og hvad er det for noget? Hvad for en af dem tænker du på? Jamen, den du siger ved Napoli. Den Napoli? Nej, det er en almindelig flad parkbane, som ligger nord for Napoli, tæt ved vandet, der er Castel Volturno. Hvis nogen golfspillere kunne tænke sig at komme herned og spille golf og sådan noget, hvad så med at bestille tingene hjemmefra? På en stor række af de italienske golfklubber har vi gået ind og lavet specielle green fee-aftaler med rabat på green fee. Og enhver kunde, der kører en pakkerejse også, kan altid, som en del af servicen uden ekstra omkostninger, få os til at reservere green tid. Og den rejsende kan bruge vores specialpriser, vores forhandlede priser på green fee. Det vil sige, at green fee afvikles direkte med klubben, men vel at mærke det reducerede green fee, som vi har forhandlet os frem til. Så I har forhandlet jer frem til nogle gode priser, der kommer gæsten til gode, også på det område? Det er korrekt, ja. Ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellir. Seppellire lassù in montagna. Oh, bella, ciao, bella, ciao, bella, ciao, ciao, ciao. E seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior. Passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fior. E questo è il fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Henrik, I er to med manden på erhvervsbladet, der dækker rejsestoffet. Hvordan vinkler I det forover for erhvervsfolkene? Vi forsøger at finde de rejsemål og feriesteder, hvor man kan få en lidt speciel oplevelse. En oplevelse, hvor man kan tage hjem til sine venner og kolleger og fortælle, at her har man altså oplevet noget specielt, som måske ikke så mange har, men som andre selvfølgelig også kan komme til. Det må meget gerne være steder, hvor det ikke vrimler med store turistbusser og flyladninger af turister, men små, hyggelige steder væk fra Alfarvej, med nogle lidt specielle seværdigheder eller noget specielt lokalkolorit, som man vil synes er spændende at opleve. Blandt andet så ved jeg, at der er en gade, som du har omtalt meget, fordi jeres kunder, det kunne, eller jeres læser, det kunne godt være nogen, der tog ned og købte en kjole der. Ja, på den kyststrækning, som er på sydsiden af Sorrentina-halvøen, og hvor Amalfi er en af de vigtige byer, der ligger der en anden by, den hedder Positano. Den ligger længere hen mod Sorrento, men Positano ligger utrolig smukt på bjergsiden ned til havet, hvor man hovedvejen, den går pænt stykke oppe på bjerget, og så kan man køre derhen og stille bilen der, eller man kan køre og så spacere ned, eller man kan tage den lokale bus, der kører i rundfart, og så tage ned til gågaden, der ikke er særlig lang, men hvor det myldrer med modebutikker. Og de modebutikker, de har det særkende, at alt hvad de laver, det er unikt. Det er den højeste mode. Det er en af de store modebyer,
Milano er jo selvfølgelig den største i Italien, men det er en af de store modebyer. Og der er specialbutikker, især i København, hvor de tager ned hvert år og køber lækre kjoler, flotte, spændende kjoler, hvor hvis man køber sådan en med hjem til sin kone, eller hvis man har konen med, og hun kan få lov til at ose lidt der, så kan hun i hvert fald være sikker på, at næste gang hun går til fest, så løber hun ikke ind i en, der har den samme kjole. Man taler altid om tøj til damer, og det er fordi, de gør meget ud af det. Hvad med tøj til mænd? Jamen, det er ikke lige der. Det er primært damemodebutikker, der ligger i Positano. Men Henrik, så er der nogle listige steder, nogle gode caféer og barer, og der kan manden jo eventuelt sætte sig, medmindre han gerne vil betale for den kjole, som konen finder frem, og så skal han jo blive i nærheden, så han kan betale regningen. Og når man sætter sig på en bar, så er der noget, så har du en favoritdrik, når vi taler om Amalde. Ja, så skal man have en citronlikør, den hedder limoncello, og Amalfi og landsbyerne oppe i bjergene, oppe fra Amalfi, laver den her limoncello. Og der er det specielt ved den, at for at den skal smage rigtig godt, så skal den serveres isafkølet. Den skal være helt kold. Også glasset skal være koldt, så det skal man altså huske at lægge i fryseren lige før man skal drikke det, sådan at det har den her duk på siden. Og så får man den meget velsmagende limoncello. Så det skal man have dernede, og så skal man huske at tage en flaske med hjem. Henrik, hvad kan man opleve i Amalfi? Amalfi, der kan man opleve først og fremmest kan man opleve den store domkirke, som er meget smuk. Det er en usædvanlig stor domkirke. I det hele taget er kirkerne nede i Amalfi og de omkringliggende byer meget store, men det har at gøre med, at Amalfi for flere hundrede år siden var en af de store sørepublikker i Italien. Så det var en meget, meget stor, meget, med masser af mennesker, stor by med masser af mennesker. Så domkirken må man absolut se. Så er byen kendt for, at de laver håndlavet papir. Og hvis man kan lide at tegne især, eller hvis man kan lide at lave akvareller, så skal man unde sig selv at købe noget håndlavet papir fra Amalfi. Så er der jo torvet, hvor man kan sætte sig og bare slappe af. Og man kan sætte sig nede ved havnen og følge folkelivet. Der sker hele tiden noget, så der kan man sagtens få nogle timer til at gå med bare at slappe af. Men der er også, de er også meget kendt for keramikken og specielle farver. Ja, stærke farver. Stærke gule og røde og blå og grønne farver. De laver de mest pragtfulde krukker, som hvis man er for eksempel blomsterinteresseret, så vil man nok godt kunne tænke sig at få sådan en krukke med hjem. Det kan godt være svært, og medmindre man er kørende helt fra Danmark, og det er de færreste, når man når så langt ned i Italien, så kan det godt være svært at slæve så stor en krukke hjem, men man kan få den sendt hjem, og de er gode til at emballere den. Men krukker og fade, store fade, man kan have stående på sit bord derhjemme. Og tallerkener, man kan, altså pastatallerkener for eksempel, med de her pragtfulde og meget ofte blomstrede mønstre på. Selvom du rejser meget rent professionelt, så er Amalfi alligevel et sted, du vender tilbage sammen med fruen. Ja, det er det. Det har vi tabt vores hjerte til. Og vi kommer der meget gerne, og det er det, der nok tiltaler os allermest, ud over farverne og landskabet og befolkningen og limoncelloen og så videre. Det er, at man får virkelig slappet af. Altså man kommer virkelig ned i tempo. Så er man der 5 dage eller 7 dage, når man så vender tilbage igen til arbejdet, så er man altså fuldstændig afslappet. Det er der ikke noget stressende over, og der er ikke 20 seværdigheder, som man skal nå at se på et par dage. Det handler først og fremmest om bare at nyde det og leve livet.
Nu er der forskellige typer hoteller, nogle meget smarte og nogle meget gamle. Hvad foretrækker I? Så absolut det ældre, det mere klassiske hotel, det lidt unikke hotel. De moderne hoteller kan man jo finde overalt på jordkloden, og de er uanset standarden, som meget ofte er høj, så er det jo en kendt type hotel. Der er ikke noget specielt ved dem. De er meget ens, og på den måde i en eller anden forstand lidt kedelige. De hotellerne nede på Amalfikysten, man mærker meget, at der er familier, der står bag. Og man mærker sådan det menneskelige nærvær. Og så er de konstrueret på en helt fantastisk måde. Altså, hvordan de får bygget de her hoteller op ad klippesiderne, det er en gåde, men det er imponerende. Og man kan altså gå rundt og kigge, og der er trapper. Der er mange trapper. Men de har altså elevatorer, hvis man er gangbesværet. Så man kan godt krumme. Men det skal være et af de her. Og så må det meget gerne for vores vedkommende være væk fra lige der, hvor de allerfleste mennesker er. Gerne i en landsby oppe i bjergene. Sådan, at der er fuldstændig fredeligt og roligt. Og kun lokalbefolkningen. Det. Så I går og hygger jer og nyder de møbler, som er 200-300-400 år gamle, som ville være blevet smidt ud på et moderne hotel? Ja, det er jo det sjove, at netop på sådan type hoteller, så er værelserne ofte individuelt indrettet med antikviteter, eller ældre møbler i hvert fald. Og det er jo, og på nogle hoteller kan man jo så også finde gamle, meget flotte dekorationer i loftet, så man altså har en helt unik oplevelse af at være der. Ja, når man kommer fra ferie, så sidder man og drømmer om det lækre mad, man fik, og det var noget specielt noget. Det kan man faktisk også gøre, når I kommer hjem fra Amalfi, så kan I tage ind i Grønnegade nummer 14, og der kan I få en pizza lavet fuldstændig, som man laver i Italien. Og når nu man kommer hjem fra Amalfi, så kan man komme ind i Grønnegade nummer 14 og få den originale pizza. Hvad særligt er der ved den originale, og så den alle andre laver? Altså, det er Heinz Dinoen, det er ikke bare Heinz Dinoen, altså, det er ligesom at køre på en Ferrari. Hvis du ikke har en god kør, så kører den ikke. Det er selve pastaen, det er selve det der høje temperatur, der er inde i ovnen. De produkter, du bruger, ægte mozzarella skal du bruge. Hvis du bruger andre oste end mozzarella, så brænder det inde i ovnen i stedet for. Den gratinat, det skal smelte hvidt, som en pizza, du spiser i Amalfi, for eksempel, på andre steder i Italien. Ikke? Og så siger du, at den eksploderer. Hvad sker der? Og det er selve pastaen, der får ligesom en chok ind i ovnen, der er 500 grader. Ikke? Og så ligesom den springer, og det er det, der gør det sprøjt. Og lækkert at spise, ikke? Og meget delikat også samtidig. Høj temperatur, det skal have. Det skal have meget høj temperatur. Så derfor det tager bare halvind minut at lave en pizza på sådan en ovn der. Og Spis Rejser, de er også meget friske, fordi den 12.12.2012 kl. 12, der kan man blive gift, og det skal I høre Torben Andersen fortælle noget om. Det er snart den 12.12.2012, og det vil sige, at sidste år, der var der mange, den 11.11.2011, der blev gift. Hvad er her i år, 2012? Ja, det skal da også være en romantisk dag, på den samme måde som den 11.11. var i fjor. Så på en række af vores store hoteller, blandt andet i den Dominikanske Republik, og i Thailand og i Mexico, så kan man allerede nu bestille sig et bryllup. Man skal kontakte Spis, så sørger vi for, at man bliver gift på romantisk vis, på stranden, for eksempel i Punta Cana, og der bliver holdt en lille fest for en bagefter. Der er nogle af de store hoteller, de har faktisk bryllupskontorer, som allerede nu er ved at forberede sig på den 12.12. kl. 12. Så det er bare med at kontakte, og så arrangerer vi brylluppet for dem, og det er måske lidt andet end at gå op til borgmesteren i den lille by, og så stå i stedet på en solbeskinnet strand i Karibien. Er det så en præst eller en borgmester her fra Danmark, der kommer derned og vier en, eller er det den lokale præst eller borgmester, der gør det? Ja, eller måske guiden, rejselederen?
Nej, dog ikke. Og det er heller ikke kaptajnen på flyet, fordi vi har mange henvendelser fra folk, der gerne vil vise kaptajnen på flyet. Og det har der desværre ikke mulighed for. Nej, altså for eksempel i Thailand, der kan du blive vælge mellem 5 forskellige religioner. Du kan blive gift på europæisk vis, du kan blive viet med på buddhistisk vis. Og så møder der til 12 munke op, og der er overmunken, han sørger for, at du bliver viet. Men jeg tror nok, at den skal lige hjem og have sådan en juridisk binding på det lokale borgmesterkontor. Men stemningen, den er der jo, og hvem vil ikke gerne have et romantisk bryllup? Det lyder som om, det kan nå at blive et bunkebryllup, hvis det er, at I fylder en masse fly op, og alle skal giftes dernede. Nej, nu tror jeg ikke, det er sådan, men der kan da godt være, at der er et par stykker, som synes, at det kan være sjovt at blive gift i Mexico eller i Thailand, og så kan man så gå ind på flere hoteller, der har allerede nu hjemmesider, hvor man kan se, hvordan det foregår, altså med opstillingen på stranden, og hvad denne bryllupspakke den indeholder, ud over selve vielsen, så indeholder den jo også cocktailparty og forskellige andre ting, hvis man nu tager sine venner og bekendte med til fest i det store udland. Torben, du kender hele verden som din egen bukselomme. Hvor vil du anbefale nogen, der skal giftes den 12. 2012 kl. 12? Hvor vil du, hvis det var selv, hvor vil du så giftes? Nu skal jeg lige spørge min kone, om hun synes, det er en god idé, at jeg bliver gift igen. Men hvis det er hende, så tror jeg godt, hun vil med til den Dominikanske Republik. Det er et helt andet sted. Det er Karibien. Det er god musik. Det er god mad. Og det er meget høj kvalitet på hotellerne. Og at stå på en karibisk strand i bane solskin, det tror jeg godt, hun kunne. Jeg har lige købt en ny bikini til hende, så det kan godt være, hun vil giftes i den. Tina, det er dig, der går rundt og samler flasker, så I har råd til at drive Svindinge modeljernbanen? Ej, det er nok lige i overkanten, ikke? Men vi er jo blevet skåret meget tilskud. Og for at vi kan få lidt kaffe ind imellem og en lille kage, så render jeg og samler flasker, ja. Men økonomien er meget stram, og ja. Det er jo ikke en attraktion, som man kommer ned og ser 5 gange i løbet af en sæson. Og dem, der er interesseret i det, entusiasterne, kommer jo for at følge med i genopbygningen af anlægget. De kommer 2-3 gange om året. Er det fordi, der sker så mange ting her, at der kommer nye tog, nye... Der kommer nye landskaber, og det kommer rigtig stærkt i øjeblikket. Vi går rigtig meget til den i øjeblikket med hensyn til landskaber. Har I prøvet at søge tipsmidlerne? Ja. Der var et par vedtægter i vores, eller et par punkter, paragrafer i vores vedtægter, der ikke var, så tipstjenesten kunne ikke acceptere det. Desværre. Ja. Men vi prøver igen, hvis vi kan få slettet de der 2 paragrafer. Okay. Men det er vel bare spørgsmål i generalforsamlingen, og så få slettet punkterne, så I kan få... Der er næsten et år til generalforsamlingen. Så er det da ekstraordinær generalforsamling. Jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men Tina... Det er en hård opgave at være kasserer her i øjeblikket. Det er det. Men der har været meget skriverier om Svindinge modeljernbane i Nordvestnyt. Kan I ikke gå ud og få nogle sponsorer fra virksomhederne? Fordi virksomhederne vil godt støtte lokale initiativer. Det kan vi godt. Vi skal bare have tiden til det. Det er tiden igen. Vi er desværre ikke ret mange aktive her. Nej. Og vi har nok at gøre. Ja. Men I er frivillige. Anna er den flittige, der laver det hele, og så er I bestyrelsen, der bakker op og laver rigtig meget. Ja, og det er frivilligt. Gratis arbejde. Ja. Ja. Men hyggeligt. Meget hyggeligt, ja. Ja. Hvis der er nogen, der sidder og kigger på det her, og som godt kunne tænke sig at støtte jer med et eller andet beløb, man ved ikke, fordi der findes jo hobbymæssigt rundt omkring, hvor det er, at der er, det vrimler med tog. Hvad er så jeres kontonummer? Det er 35 56 22 77 99, og man er meget velkommen. Og hvis man vil sponsere, hvad får man så ud af det? Er det sådan, at man kommer op på den ene væg? Man kommer op med sit firmanavn. Vi finder ud af, hvis ikke man selv har noget, så finder vi noget på nettet, printer ud, laminerer, hænger op på væggen. Denne udsendelse blev sponsoreret af NatureStore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra Lavera.